Vi skal til at lave et kæmpe maleri, 100x120, og vi skal lege. Jeg har købt en skål i genbo, som skal vende denne her vej. Vi skal bruge en citronpresser, 2 snapseglas, 4 små dørslag og 2 dybe tallerkener. Ja, og vi starter med citronpresseren. Først så skal vi lige have noget. Og finder lige i midten. Den er her. Og jeg ved allerede nu, at jeg skal bruge utrolig meget maling her i midten. Så det starter jeg lige med at hælde på. Sådan. Sådan cirka. Snapseglassene der. Og citronpresseren ovenpå. Og det er sådan, så der kommer lidt luft ned til den hvide maling. Jeg starter med den mørkeblå. Jeg har valgt at gøre malingen en lille smule tyndere, end jeg plejer. Det kan man ikke lige se på den her, men det har jeg faktisk. Så. Alt malingen er uden silikone i dag. Så skulle man gerne kunne se lige om lidt, at det begynder at trænge ud i det hvide maling. Nu lader det lige stå lidt, så det kan trække ud. Og ja, nu kommer det ud. Super. Jeg vil faktisk også lige have den lyseblå ad her. Igen. Nu står jeg lige og venter lidt på, at jeg kan se, at malingen er trukket lidt mere ud. Og så fjerner jeg faktisk citronpresseren. Sådan. Og jeg fjerner snapseglassene. Nu har jeg nøje med, at det ikke har givet luftbobler. Det var det i lidt. Så fortsætter vi lige om lidt med nogle tallerkener.